Så er der drivjagt i dag, og det er her ved Kolding, hvor jeg faktisk også var med på en drivjagt sidste år. Vi har trukket lod om, hvor vi skal sidde henne, og jeg har faktisk fået fuldstændig samme plads, som jeg havde sidste år. I år. Hov, der løber lige en hare der. Nå. Man kan faktisk se en del spor her. Det er minus 1 grad, som I kan se, dejlig sne. Lækkert vejr, men det blæser også en del. Så her hvor jeg skal sidde, det er et tårn, der står, hvor det er ret åbent her. Så jeg er godt pakket ind. I dag har vi fået at vide, at der må skydes ræv, må skydes dovvildt og kronvildt op til og med spidshjort. Så ikke nogen større hjorte, og råvildt skal vi jo helst undlade at skyde. Blæser af helvede til, og det er minus 1 grad. Men det skal nok gå. Der er heldigvis, hvis jeg dukker mig lidt ned i tårnet her, så er der heldigvis lidt læ. Så det går. Men det bliver ikke nogen fornøjelse at sætte her. Jeg håber, der kommer noget action. Nå. Nu er der lige kommet besked rundt, at der er både kronvildt og dovvildt op at løbe. Så og der er kommet, jeg tror jeg har talt 6 skud indtil videre. Kom 3 forholdsvis hurtigt efter hinanden her før. Så nu er det med at være på dupperne.
det blev sgu ikke, det blev sgu ikke til noget i dag. Masser af råvildt. Og to harer. Jeg har set, altså, der kom så meget råvildt. Tæt forbi. Men det er beskeden lød på, at råvildt var ikke jagtbart i dag. Men jeg er spændt på at se, hvad der er lyttet nogle skud, så jeg håber, der ligger lidt kroner dårvildt. Forhåbentlig kan jeg selvfølgelig også være ræve. Nå, lad os se, når vi kommer tilbage, hvad der er blevet skudt. Jeg kunne ellers godt have brugt en varm riffelpibe og lyddæmper og varme fingrene på, fordi hold op, det var koldt og sødt der. Så er det midt i januar efterhånden. Nu er det en af de sidste chancer her. Måske kan jeg tage ud i morgen også, men så tror jeg ikke, jeg når mere i år. Som I kan se, så er her på Koldingvejen, der er sneen ved at forsvinde. Der har tøet lidt. Lige nu tror jeg, det er lige omkring frysepunktet. Den kommer så lige op og på lidt tø i løbet af dagen. I morgen skulle det igen blive frost det meste af dagen. Men næsten ingen vind. Og nu sætter jeg mig ned i skoven. Hvor nu hvor der ligger lidt sne i skovbunden. Og der ikke er noget vegetation rigtig, så gør det lidt nemmere at se dyrene. Så nu håber jeg på, at jeg håber selvfølgelig på, at det der skide dobbelt, de dukker op. Ellers så tror jeg, at altså i dag, da vi er ved at være derhen, hvor det er sidste chance, så jeg har egentlig ikke skudt noget råvildt her i løbet af efteråret.
der var ikke et dørdyr, men det var en rov. Og ja, det er i hvert fald kød til fryseren. Og tjekker jeg lige kameraet, om den ligger der. Men jeg kunne simpelthen ikke lige se den i kikkersigtet. Okay, den ligger endnu længere væk, end jeg lige regnede med. Den ligger derhen. Jeg kan se det. Super. Den er... Jeg tror, den er... Ej, jeg skal udenom det her, for der er simpelthen... Det her, det kan jeg ikke gå igennem. Men dyret ligger lige derhen. Og ser ud som, at den er på endt lige på stedet. Så super. Så vil jeg lige få brækket det dyr. Så jeg har jo dyret. Er det til udgangshullet? Jo, den er der. Godt. Det ser helt perfekt ud.